Ledelse er et komplekst fænomen. Ledelse handler om mennesker og om menneskers egenskaber, personlighed, alfærd. Og ledelse handler om relationer mellem mennesker. Det vil sige om menneskers sociale og følelsesmæssige intelligens. Og endelig kan man sige, at ledelse handler om at opnå eller skabe resultater gennem andre eller sammen med andre. Det er en af de ældste ledelsesdefinitioner i øvrigt. Jeg har været med til at skrive en bog om ledelse, specielt for unge mennesker. Bogen hedder kort og godt Ledelse, og den har undertitlen Begreber, Udfordringer, Erfaringer. Den er udkommet på forlaget Systheim for et års tid siden. I den bog taler vi om en ledelsestrikant, hvor vi ser på ledelse som et, som relationer, To ser på ledelse som mål og ser på ledelse som processer. Ledelsesforskeren Henrik Minsberg har i sin bog om ledelse øh, en anden øh, trækhand, hvor han taler om ledelse som erfaring, ledelse som videnskab og endelig om ledelse som kunst. Ledelse er ikke forbeholdt voksne selvom vi i det meste af vores ledelsesprog ser ud til mere eller mindre bevidst at gå ud fra, at det handler om voksne. Men det gør det selvfølgelig ikke nødvendigvis. Gå ind i en børnehave, gå ind på en legeplads, se hvad der foregår i skoleklassen, se hvad der foregår i skolegården i frikvarteret. Her er børn og unge sammen, enten alene, eller sammen med voksne men uanset det så er det meget tydeligt at der er forskel på børn og unge akkurat som der er forskel på voksne. I sandkassen og i skolegården kan man se nogle af de første eksempler på lederadfærd. Ikke at jeg mener at det hele afgøres eller kan ses her, men her kan man se en hel del. Her kan man se initiativtageren her kan man se hende eller ham, der hele tiden viser vej og går foran. Her kan man se hende, der holder sammen på gruppen og sørger for, at alle er med. Her kan man se ham, der maler i konflikter og praktiserer empati og rummelighed. Her kan man se hende eller ham, der organiserer, tilrettelægger, koordinerer, sørger for, at alle har opgaver sørge for at alle har redskaber og materialer, sørge for at ting bliver gjort koordineret og hensigtsmæssigt eller i hvert fald bliver gjort. Her kan man også se den mere stille type. Den der følger, den der leder og viser vej, den der er medarbejder, medhjælper, den der er med et ord, vi sjældent bruger i ledelsesbegreberne, øh, den, der følger, den loyale støtte, den loyale medarbejder, eller hvilke ord vi nu bruger. Og forskellen mellem de typer, jeg her nævner, er ofte meget klar allerede øh, i børnestadiet på legepladsen. Altså kort og godt, ledelse foregår og leder udfoldes og udvikler sig hele livet igennem. Hos nogle mennesker. Det kan helt sikkert og beviseligt ændre sig gennem hele livet. Den stille i børnehaven kan pludselig som voksen ændre signaler, mål og tilgang og omvendt. Den adfærd, som jeg her snakker om, er i vid udstrækning ubevidst. Men også, men også børn og unge er bevidste. Og en del af den ledere adfærd, som vi kan iagtage hos børn og unge, vil i et eller andet omfang være bevidst. Der kommer et punkt og et tidspunkt, hvor den ubevidste lederkompetence bliver suppleret med eller bliver forlænget over i en mere bevidst kompetence, hvor den unge for eksempel begynder at interessere sig i bevidst for For eksempel som spejder som fodboldspiller eller som leder i forbindelse med andre former for holdopgaver og holdspil. Den bevidste unge og voksne selvfølgelig leder har en bevidst opmærksomhed rettet mod selve ledelsesfænomenet og ledelsesbegrebet. Og det vil blandt andet sige, at denne unge er opmærksom på en mere bevidst måde, på andre ledere. Denne unge er en mere vågen i agtager af ledelse. Andre ledere er rollemodeller, er vejledere, er mestre, er mentorer for den pågældende unge. Igennem en sådan, og det er det, vi kalder det, mesterlærer, lærers megen ledelse i praksis. Den unge lærer gennem at se og være sammen med den ældre. Og når det går videre, så begynder den unge at praktisere, det vil sige praktisere ledelse, mens den ældre er i nærheden, ser på og giver feedback. Det vil sige giver tilbagemeldinger. Feedback er i den sammenhæng et vigtigt fænomen. Det er en relation. Det er en mester-elev-relation, som stimulerer og fremmer den unges læring. Den unge og mesteren taler sammen om ledelse. Det er også her, vi har og møder forskellige former for mentorordninger, altså mentor-menti eller mentor-mente-relationer. Mesterlæreren er uden tvivl en meget vigtig del en enhver form for lederudvikling. Det samme kan man sige om selvudvikling. Ledelse handler, som jeg har været inde på det, om mennesker og om menneskelig interaktion eller menneskelig samvær kommunikation. Derfor vil der altid være både bevidsthed og ubevidsthed i ledelse. Men god ledelse bør være bevidst ledelse. Bevidst ledelse i den forstand, at det er ledelse, der praktiseres af et menneske, som er sig selv bevidst, som er vågen med hensyn til, hvorfor den pågældende er og vil være leder. Bevidst om, hvad den pågældende vil med sin ledelse. Er bevidst om sine motiver øh, til at være leder. Er bevidst om den indflydelse og magt som ledelsespositionen giver i forhold til andre mennesker. Sagt med andre ord, så kræver det selvindsigt at være en god og ansvarlig leder. Indsigt i egen person, stærke sider, udviklingssider, skyggesider. Det kræver også selvtillid at være en god leder, og det kræver selvværd. Jeg prøver at sammenfatte det i tre overskrifter. For det første, man skal så at sige, for at være en god leder, kunne stole på sig selv. Og for det andet kan man sige, man må kunne have og udvikle gode og konstruktive relationer til andre mennesker. Og for det tredje, man må være i stand til at påtage sig et ansvar for en helhed, som går ud over en selv. Mesterlære og selvudvikling er to vigtige dele af og ingredienser i ledelse og ledelsesudvikling. Jeg vil pege på et tredje element, nemlig det at studere ledelse. Det vil sige lære om ledelse, modtage undervisning i ledelse. Ledelse er jo blevet et videnskabsområde, en videnskab, et forskningsfelt, et videnfelt, hvor der findes en ganske omfattende forskning, både ren empirisk forskning og mere teoretisk filosofisk forskning, samt en ganske omfattende historisk biografisk forskning, hvor praktiske ledere fortæller om deres ledelse og eller hvor andre beskriver ledelsesbedrifter og konkrete lederes liv. Historisk kender vi til en omfattende krigsforskning, krigsfortællinger, fortællinger om fortællinger om militærledere og deres bedrifter men også erhvervsledere politiske ledere videnskabsledere sportsledere og mange andre kender vi til gennem deres talrige fortællinger og historier biografier at studere ledelse handler blandt andet om at begribe ledelse med en række eller gennem en række relevante begreber man begriber med sine begreber man begriber ledelse med sine ledelsesbegreber skal man tale om skal man formidle skal man arbejde med ledelse må man have relevante begreber om hvad ledelse er hvad ledelse går ud på hvad leder adfærd er og nogle af de øvrige elementer som jeg har talt om den ledelse som jeg her har talt om er frivillig i enhver henseende. Lederen er frivillig, den der ledes eller lader sig lede af frivillig. Når begrebet frivillige er interessant, så skyldes det jo, at vi normalt, når vi taler om ledelse, tænker på professionelle virksomheder, hvor mennesker er ansatte og får penge for at være både ansat og leder. Men der findes jo en række organisationer, og organiseringer, hvor mennesker er sammen om forskellige opgaver, men hvor der ikke er tale om en ansættelse, ikke er tale om penge og løn, men om frivillighed. Og det fører blandt andet ind på spørgsmålet, hvad motiverer medarbejderen henholdsvis den frivillige? Hvorfor er jeg ansat, og hvorfor præsterer, eller med det moderne udtryk, performer jeg som jeg gør. Hvorfor anstrenger jeg mig? Hvorfor laver jeg et godt stykke arbejde? Og på den anden side, hvorfor falder jeg af på den og præsterer ringe og langsomt? Dette spørgsmål, eller disse spørgsmål, har ledere og ledelsesforskere været optaget af altid. For det er et spørgsmål, der er inde i kernen af ledelse, nemlig at forstå menneskers motivation og menneskers adfærd. Jeg skal ikke gå i detaljer med dette, men påpege, at spørgsmålet får en særlig aktualitet, når vi taler om ledelse af frivillige. Fordi frivillige jo af åbenlyse årsager ikke kan være motiveret af en økonomisk aflønning, øhm, for en sådan findes ikke. Så den frivillige er ikke motiveret og kan ikke motiveres gennem en økonomisk aflønning, men er motiveret af og må motiveres på andre måder. Derfor er det vigtigt for alle ledere, og også for ledere af frivillige, at have en god forståelse af mennesker og det, der motiverer mennesker. Eller sagt på en anden måde, hvad betyder noget for mennesker? Hvad er vigtigt for mennesker? Hvad gør, at jeg vælger den ene aktivitet frem for den anden? Hvad gør, at jeg lægger mig i selen i den ene situation? men ikke i den anden situation. Hvilken rolle spiller selve arbejdets art? Hvilken rolle spiller det, hvilke arbejdskammerater jeg er sammen med? Hvilken rolle spiller selve lederen? Lederen som person, lederens adfærd, lederens holdninger, motiver, kompetencer. Jeg skal ikke pege på løsninger eller firkantede svar på disse spørgsmål, men blot påpege dem, og fremhæve den kompleksitet, der er tale om her, og om vigtigheden af at have og arbejde med selvindsigt og menneskelig indsigt i almindelighed, når man arbejder med ledelse. Ledelse er, som jeg har påpeget det, et vigtigt område, blandt andet fordi ledelse i så høj grad påvirker mennesker, og er bestemmende for, eller i hvert fald meget medbestemmende for, i hvilket omfang vi rundt omkring når de resultater, som vi sætter os som mål og ønsker. Når det handler om frivillige, er ledelse selvfølgelig også vigtig. Det frivillige område, både for børn og unge og for voksne, har stor betydning dels for de frivillige selv, og i høj grad også for samfundet, og, som, og formentlig i stadig højere grad for samfundet. Jeg vurderer, at det er vigtigt, at vi er meget klare når vi taler om ledelse af frivillige. Også på den måde, at vi bevidst og systematisk arbejder med at uddanne og træne, dygtiggøre de mennesker, herunder unge mennesker, der skal medvirke som praktiske ledere af frivillige i en række forskellige sammenhænge.